Hold da op, og det er skideskægt. Ja, det er ligesom, der var dreng. Så bliver man ovenikøbet millionær af det. Det er sandt, ikke? Når man er underdirektør, så skal man møde på arbejde hver morgen, ikke? Jo, en direktør skal lede og fordele arbejde. Ja, skrive breve under, ikke at tage på sekretærer. Nej, hold så op. Det er dog det hæsligste, jeg nogensinde har hørt. Du må tage dig sammen med dig lige straks. Vi kan holde ved lastbilen, så kører vi maskinen her vejen ind på det gamle kulspor, så den ikke vækker opsigt. Politiet patruljerer området cirka hver anden time, så vi har masser af tid. Vi skal bare læse om, og så afsted. Det pærer lidt. Hurtigt, Kjeld. Sig mig, hvad er det der? Kalder du det en lastbil? Ja, den er sgu god nok, ikke? Og styrtøj og bremser det hele. Den er indregistreret. Hvor herre bevares. Det er altså bare fantastisk. Ja, lad os nu komme videre. Ja, det overgiver mig. Det er lidt. Du skal bare stå af, ikke? Og du skal ikke lave det hele. Du skal bare lede og fordele arbejde. Du skal bare være genial, ikke? Kom med det. Ja. Kom nu, Kjeld! Det kan næsten ikke. Hold da kæft, Egon! Hvad er der nu? Ej, den er jo skidetung. Ja, selvfølgelig. Det er jo guld. Du sagde, du var pære lidt. Kom nu! Ja! Så, nu er ikke alt det pjat. Kom nu videre. Vi skal være færdige inden politiets næste runde. Kom nu, kom nu. Kom nu, det er den sidste. Ja. Kom nu. Vi må skynde os. Det har taget alt for lang tid. Kan vi ikke lige nå en pilsner? Der er de. Ja, vi må væk. Rolig. Hvad med mig? Ja, spring. Ja. Nej. Alle store dog er du dog den. Kom så. Hurtigt. Vi må væk. Kom så, Kjeld. Kom nu. Ja, vi skal lige have Kjeld med.